it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. Jeg keder mig så fucking meget. Så jeg skal have hjælp af jer. Stil mig spørgsmål, så jeg kan lave Ask Me, eller spørg mig. Måske kommer der snart noget Team Fortress 2. Hvorfor viser så 4 fingre? 2. Som jeg køber. Det bliver nok 10 minutter gammel snart, fordi jeg har stadigvæk det som jeg kunne bare ikke markere. Fordi mit net der også, det har ikke været så godt her for det sidste. Og så er jeg snart fødselsdag. Snart. Men den 1. juli til 6. juli 0 videos. 0. Fordi der er jeg simpelthen på alle lejre. Hvis I kommer, så kan I endelig. Hvis I kommer derhen, så vil I se mig. Så endelig kommer jeg måske her. Jeg ved ikke helt, om I skal med. Der skal jeg bage. Nå, men i hvert fald bare stille mig spørgsmål. Og et skud til Firegaming.dk, han laver så fede introer. Og ja. Man kan få en intro, hvis man er subscribe-form. Ja. Så. Ja. Jeg er også partner. Men nej, jeg gider ikke at formelt. Fordi jeg gider ikke til at lave billeder. Det er så fordi jeg ikke kan. Jeg kan jo godt lave billeder. Men man gider bare ikke. Så det er ligesom talt sagt. Men orker ikke en skid. Touchdown! Hvad du end siger, er der hvor siger. Det bliver en god dag. Det bliver en god dag. Jeg er godt på grænsen. På en video. Lige der fungerer det her i dag. Når man selvfølgelig så den her blæser at dreje, så køber den skal ikke have 10 volt, men køber 9 volts batteri. Jeg har så 2 her batterier. 4 blæser, men det er kun de 2, der virker. De andre virker også, men de 4 stykker. Så stik. Hvordan kan
bruge til en skid. Og så her ved noget tid, der fik jeg en kommentar. Køb en nyt headset. Hvad er der med, at jeg har det her? Det får jeg godt svare. Ja, jeg har det her. Det er måske ikke lige det bedste eller sådan. Men jeg synes, det er okay. Man skulle lige se lidt anderledes. Det er flot. Men ja. Lige efter den her video, den er redigeret og alt det der, uploadet, så filmer jeg jeg får ikke sige på Office 2. Vi ses. Jeg takker jer herfra. Link til Fire.dk i description. Vi ses!